Hej, så velkommen til mit navn er Mathias Nielsen, og jeg er 15 år. Men I må meget gerne stille spørgsmål med i kommentarerne til Q&A til min næste video. For i dag, der blev det nemlig til en storytime, da jeg brækkede min tå, så ja. Da jeg simpelthen brækkede min tå, det var da jeg gik på kur, og hvis I ikke ved, hvad på kur er, det er at springe rundt, man kan også kalde det free run, så ja. Men jeg brækkede min tå ved at hoppe, jeg skulle lave den, ved jeg skulle sådan hoppe ned på noget, jeg var kongen, jeg var på sidsten, så hoppe op og skrive salto, hvilket det er egentlig mega, det er det sådan, jeg hoppede simpelthen ned på den her træstue ting. Det kan faktisk ikke ondt sådan i starten helt præcis, men så kan det efter, så kunne jeg slet ikke gå på den. Det er lidt kort historie sammen, kan jeg fornemme det her, men selvfølgelig, jeg kommer på sygehuset i Herning, og sidst på aftenen, præcis på aftenen nærmest, før jeg konstaterede, at den er brækket. Og jeg kan lige få et billede af den her, der havde fået sådan noget specielt tape på, for at kunne holde den over, så jeg gik på den. Men ja, jeg havde faktisk regnet med, at jeg skulle med krykker og alt muligt, og, men det skulle jeg ikke. Fordi jeg altså, i starten kunne jeg ikke støtte på foden, jeg tager også kørestol, men man kunne få sådan en kørestol, man kan sidde i. Ret luksus. Men ja, så men nu har jeg lige så valgt at sådan ligge på kur lidt på hylden, da nu har man sådan lige brækket sin tå, og så jeg vil ikke lige smadre noget andet, så ja. Men ja, stik spørgsmål ned i kommentaren til en Q&A. Det var super fedt. I må have super godt ud. Ses næste video.